Hej sammen. Vi er på afsnit 2 i Minecraft. I dag der spiller jeg kun med Emil. Alene. Sæson 1. Sæson 2. Og jeg elsker stadig børn. Nej, det er sæson 1, episode 2. Nå ja, okay. På den måde. Og vi har fundet ud af, vi har fundet på at give den et navn. Ja, vi har fundet på at give den det sjove liv. Ja, det sjove liv. Det sjove liv. Det må være det. Ja. Ja. Og i dag, der skal vi sådan starte med, at vi vil lave en farm til vores seeds. Fordi vi mangler mad en hel dag. Emil, jeg tænkte, vil du have en hak? Hvad Jeg har sgu 2 hakker. Okay, jeg går lige til spawner og enchanter den. Jeg har 22 level, så kan du lige gå i gang med at fylde det, eller sådan smadre det. What the heck? De er ved at lave nyt spawnholde. De spawn. Ja, prøv at skrive spawn. Nå ja, der kommer oppression. Har vi sagt det? Emil, der kommer oppression. Nej, det vidste jeg ikke. Inde på serveren, det står også, når du er igennem med den. Skal nok det derfor. Okay, kan det er lidt tomt. Ikke lige hurtigt lave et table. Hallo, vi har ikke jord i vores F-formel. Jord? Ja, vi skal have noget jord, så vi kan plante indenfor. Det kan vi bare lige hurtigt finde ud af. Man går ud. Hvad var det, du skrev? Jeg spurgte bare, man ikke ville lige hurtigt ville lave en enchant table. Nå, der er en enchant table. Der kommer sgu pression herinde. Hvad det fanden var man gud der? Og ven bruger der allerede. Så går man ud. What the heck? Olle, jeg kan ikke gå ind i den, men kan du ikke lige hurtigt tilbage til mig, når du lige har hentet noget lapis eller solik? Skal jeg hente noget lapis? Ja. Ej, for helvede, hvis jeg skriver skråstreg i home. Sådan. Man kan sgu ikke komme ud fra spawn. Lol. What the heck? Der prøver lige at spørge, hvor man kommer ud hen. Sgu da. Ja, hej, jeg er ny på serveren, hvordan kommer man ud her? Hvad var det, jeg skulle have? Lapis. Det var lapis? No, det er prison, de vil lave. Det er fængsel. Det er prison? Skråstreg i spawn. Jeg kommer nu i min... Er det ikke kun 3 lapis, man skal bruge? Hvor fanden er der en? Jo, bare 3. Jeg tror kun, jeg skal bruge 2. Men altså, bare giv dem alle. Imens der gør noget af miner lidt. Ja, det gør det bare. Jeg kan bare ikke bruge det her lort. Jeg kan ikke gå ind i det. Jeg kan ikke... Så tag den anden. Bruge dem. Set face. Så går vi op på den. Ja, altså man skal nok ikke lige helt være inde på den, mens de er ved at lave det. Ej. Well, fucking hell, man. Get out of my face. Hello. What the heck? Jeg kan smadre spawn. Måske skulle det være. Det er nok en idé. Så reparerer jeg lige det lort. Jeg skulle lige noget guld her. Jeg skulle lige 8 stykker. Fedt, mand. Der er sgu en af der er TP'et til mig. Bare TP Denny. Jeg skal også have TP Denny. Det kan også være lige meget med enchant dem der hakker lige nu. Hvad? Hallo, han smadrer det. Hallo, der er en der går rundt og smadrer det. Noob, han smadrer lige noget sjælesand. Tak, bro. Tak for dig. Emilo, kom her, kom til Jeg er TP'er og liv. Til dig, oldbold. Nå, det er dig. Hey, P. Der er en eller anden faggot, der bliver ved med at TP til mig. Vi må have noget jord. Har vi ikke noget jord? Nej. Hvor fanden kommer man op hen? Nå, der. Kan du ikke lige hjælpe? Jo, venlig. Skal vi ikke bygge det der sted til... Nå jo, for vores farm der. Ja, vi skal jo lave en farm. Godmorgen, Sofie, mand.
Okay, sten, der er der ikke noget jord i. Er der noget jord? Så har jeg lige præcis lyst til 400. Random? Yes, vi har faktisk noget jord random. Har vi? Ja, så laver jeg lige hurtigt en... What? Jeg tror jeg. 3. Jeg laver lige hurtigt en... Sten. Jeg laver lige hurtigt en 2 crafting table. Løg, det så ud som om, jeg kaster... Laver du 2 crafting? Ja, så sætter vi en der, and one der. And so I'm gonna make a lake. Løg, vi har jo masser And we are taking 2 jern. Ja, du må gerne take in 2 jern. Det har også tænkt mig, bro. And so I'm gonna lave det her. And so I'm gonna go ned and make hul. Ej, jo klam. Lav lige en masse spand, og så gå op og find noget vand. Jeg kan kigge ind på sådan en kiste, og så bliver sådan... Så rører alting bare væk fra den ene side. Hvad sagde du? Hvad? Kan du ikke lige lave nogle spande og skaffe en hel masse vand? Og lave sådan en evig vandkilde. Hvordan skal jeg skaffe vand? Har vi noget? Nope. Nej, der er faktisk ikke. Jeg ved heller ikke, hvor der er noget. Jeg kan alligevel lave de der... What the fuck? What the fuck? Ja, det er lidt fuck lige nu. Det fucker lidt, synes jeg. Ja, lækker lidt. Og... Lamsin Namsuli. Lemsin Namsuli. Og så hvis du alligevel også finder ud, så kan du også lige hurtigt skaffe noget jord. Fordi jeg har kun Ikke 13 jord. Nej, hvad med det der warp? Eller warp? Strafregler, ansøgninger, byggerne. Datingrum. La la. Det er totalt random, man. Så er det sådan... Datingrum! Kom ind på vores datingrum.dk. Lige... Spawne mig et random sted skal ud for At finde jordvand. spawn. Shit. Giv mig lige de der 2. Nå. Er det meningen, man kan ødelægge gulvet? Nej, Lukas. Nå. Så blev du fanget, PGA. Du stjal diamond. Hvordan fanden skal jeg komme ud? Jeg tror bare, du skal gå lige ud. Nej, fordi der er også noget... Skulle der også fedt der? De har bare brugt totalt meget ude i det her. De har ikke engang claimet det her shit. Kan I ikke lige give mig fly, så jeg kan komme... Shit, Olle! Nu skal vi passe på. Der kommer 16 creepers ud, mand. Snakker om lige. Er stærk. Det var ikke også. Okay, skriv lige, der var en creeper, der sprang. Nej. Okay. Emil, kom. Det var knap så godt. Jeg kan også lige... Nu skal vi skulle lige have minet noget der. Shit! Fucking hell, man! Okay, jeg tager lige det der uld og bygger det igen. Jeg kan også kunne noget af mine imens. Jeg tror ikke, der sker noget ved, at vi bare lige graver noget ned. Eller sådan, graver ned og tager noget jord. Det er kun lidt herværk, ikke? Ja. Han opdager det aldrig. Nej. Han opdager aldrig, at der lige er 2 eller 3 creeper, der spawner. Nej. Velkommen. Fuck, det var bare skrevet totalt handicappet. Ej, jeg skrev det sgu med C. Velkommen. Nej, du skrev det med B. Nå, ja, men jeg nåede at slette det. Nå. Skulle jeg også have velkommen? Kom nu. Hvilket lag er vi på? Oh my god, hvor er det nederen, de er ved at renovere det, eller hvad fanden det hedder? Ja, vi må ikke komme ud på sporen. Kraftedeme dårligt. Ja, det er fandme noget svineri. Jeg skal bare trods at TP random. Nå, nu har det claimet hele shitet. Nu kan man bare ikke gå ind i noget. Altså sådan en enchant table. Jeg håber ikke lige pludselig så resetter bare helt lortet.
Håber heller ikke. Vi er meget godt i gang, og vi har rimelig mange diamonds. Vi har 10 diamonds. Hele 10 diamonds. Boa. Prøv lige at være stille, Emil. Jeg kan sgu høre lava. Det er ikke så godt. Lava, det skal man det altså ikke lege med. Det er ligesom flydende ild. Ja, det lyder sgu altså. Holy shit, man. Det må jeg ikke sige. Jump. Lad os grave rundt om lavaen. Det hjælper altid. Man finder altid noget diamant. Noget diamantus. Gør noget diamant. What the fuck? Min hakke er lige ved ud. Den går ikke. Okay, politi, vagt, mod, admin, head admin, gående, owner. Politi. Ja, der står politi. Jeg vil gerne have en politi. Jeg tænker lidt, kan jeg fange forbrud? Ja, det skal være, det passer lige med owneren. Han har sådan en maske på, som om han er bare sådan totalt bad. Ej, han er også rimelig bad. Han er min bror. He's my brother for mother. Ej, det gælder bare for det der. Og kæft, det er random det her, men vi bygger bare ikke på huset. Ej, det skal vi. Der er svært noget lidt hyggeligt, ikke? Det er snart jul om et år. Yes, det er faktisk snart sommer. Vil lige have Skal vi have redstone? Ja, altså du får XP for det. Nå ja, men skal vi bruge det der redstone? Bare gem det for en sikkerheds skyld. Ja, det skal jeg nok. Man skal jo lade være med at smide redstone ud. Især i lava, så brænder det. Ja. Det har jeg sgu lige fundet ud af. Ej, vi skal altså... Hold kæft, det er mørkt. Vi skal altså have en masse af sådan noget... Hvad fanden er det hedder? Et eller andet andet. Nej, granit. Ja. Vi skal have noget masse granit på grund af, at vi skal lave noget. Hvad skal vi lave? Altså, jeg har alt andet end granit. Altså, der er masser af ting her, som der ikke er granit. Men der er sådan en gang her fyldt med granit. Altså, hvis du lige tilbage mig. Der er sådan en granit over det hele her. Granitos bambinos. Now we are taking all the granite. And you see her ude der, they're seeing our video. We are very good to spoken dansk. Fuck, det der granit, mand, der er jo røv meget. Det er jo godt. Det er lækker spisken sager. Man kan slægge det sammen, og så kommer der det der algesten, eller sådan... Holy shit. Der er sgu lave noget andet. DKT. Okay, jeg vil kalde ham der DK Thomas DKT. DKT. Jeg elsker børn. Lav dit efternavn og lige til 20. Okay, vi skal bare 2 stack af det der. 2 stack? Ja. Det har jeg allerede. Jeg er sådan 5 stacks. Fuck. Nej, jeg har sgu ikke. For helvede. Halvanden stack. Olli, jeg har fundet et sted, hvor der er vand. Har du? Yes. Come with a span. And I'm going to take the vand. For satan. Olli, jeg har fået meget granit her. Eller Ikke jeg dø, har fundet... Johnny. Ikke dø, Johnny. Johnny, la khanda esta maluka. What the fuck? Fuck, jeg døde. Olli 8474 blev brændt ihjel. Fandme godt, man kan skrive back. Hvordan blev du brændt ihjel? Jeg ramte lige noget lava, og så gik jeg op. Så gik jeg ned, og så ramte jeg det kraftedeme med igen. Men hvad er dine ting? Er de væk? Nej, jeg kan skrive back. Min hakke. Røg Hvordan ned i kan det være, lavaen? det er altid en ens hakke? Røg ned i lavaen? Nej, den er her. Nu Den skal er lige sgu blive på land. Ja. Okay, Olli, jeg har snart 3 stacks granit. 3 stack granit. Mhm. Granitos bambinos. Jeg tager 4 stacks. Jeg får sådan en ordentlig cool sted, hvor der er ordentlig meget granit.
Ja, men der er også okay meget her, men der er sådan lava. Og jeg har lige fundet ud af, at det er lidt dumt at gå ned i lava 2 gange. Ja, Så har jeg sgu fundet ud af, at man dør. ja, godmorgen. Undskyld, jeg vækker dig. Okay, nu har jeg... Jeg skal vant til at blive vækket hver morgen, når jeg skal i skole. Det er sgu også. Eller, ikke sådan, jeg bliver jo ikke vækket, så... Så skal du også til skole. Apropos skole. Jeg skal i skole nu. Vidste I godt det? Hvis jeg fandme ikke. Ej. Jeg tror sgu ikke, du var sådan, der gik i skole. Ja, gør det ikke. Vi skal også have noget af det der dødlisting. Dadelsten, fuck er det hedder? Uh, Du mumler, knægt. det hedder sgu da sådan noget. Prøv at søge A-N-D-E-S-I-T-E. Ansite. Andesite. Vi skal have noget andesite. Jeg har masser af andesite. Det kalder vi for ansite. Jeg har 9 andesite. Jeg har også fundet lapisse. Ej, det må man ikke sige. Det må du ikke sige. Ej, det må man ikke. Så du har mistet en gratis subs. Nu skal jeg ikke sige noget. Nej. Andefisse. Nej. Og du kræfter mig med. Gælde. Oliver. Hvad? Jeg har fundet andefisse. Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan få finde nogle diamanter. Nogle diamanter. Man må ikke bande. Jeg ved det godt. Hold kæft, jeg skal ligge en kage, mand. Hvad er klokken? Ej, klokken er alt for meget. Prøv at tænke på dem, der sidder og kigger. Og så siger jeg kraften med klokken alt for meget. Alt for meget til at ligge en ordentlig fed. Andefisse. Nu har jeg bare fået det der ord siddende fast i hovedet, nu kan jeg bare ikke være med at sige det. Andefisse. Før var det, jeg elsker børn. Og nu er det bare... Jeg laver sgu sådan lidt forskelligt. Hvad laver du? Hvis du skal have sådan en guldmine, så har jeg fundet ud af, der hvor jeg graver, man er kraftigt med meget guld. Ej, men faktisk ikke bander det. Ringer til i uger. Du må ikke sige, at jeg skal tydeligt det til. Ja, det gør jeg. Jeg sender dig simpelthen hjem til din mor og siger, at du skal tidligere ting. Der var lige ved at blive voldtaget af en creeper. Skal vi have noget kul? Nej. Det kunne godt være. Altså, hvis du ikke var så spastisk oven i hjernen. Nu rendte jeg fandme noget lava igen. Jeg har hoppet, så ramte jeg sådan en kant. Yes. Og er videoen ikke også ved at blive sådan rimelig lang? Altså, de må sidde og køde sig. Klokken den er også meget. Vi skal tidligt hjem. Tidligt hjem? Ja, vi skal tidligt i seng, hedder det. Tidligt. Ja. Få en... Eller... Ja. Det er ikke så godt at være lille. Nej, vi er små børn. 13 og 13. Det er 50-50. Bare 13. Og jeg elsker stadig børn. Altså, jeg synes, de smager så godt. Det er faktisk virkelig pænt 13. Det er faktisk lidt pædofilt, ikke? Jeg elsker børn. Hvem er så dem, der arbejder i en børnehave? Hvorfor arbejder de i en børnehave, tror du? Det skal du spørge deres mødre om. Kan man ikke godt lave redstone-blok? Det skal du sagtens. Nej, det kan du ikke, fordi du er så blondine, mand. Kan man? Hej. Prøv at kigge i redstone-kisten, nemlig. Fordi ellers har han Minecraft-bog med redstone. Nå ja, den der du har på hylden der. Ja. Så kan man sgu se, hvad man kan lave redstone. Man kan lave nogle ret vilde ting. Men nå, skal vi sige farvel til de små rowholes derude? Og det må du ikke sige, Emil. Ej, nogen sød pus. Jeg var ikke bande. Nå, men alle sammen, det var alt for denne gang. Det var sgu episode 2 af... Jeg kigger lige det var liv. Ja, det var sæson 1, episode 2. Og vi regner med, at der er sådan omkring 6 episoder i.
Ja, 6 afsnit i sæsonen. Altså. Ja. Ja, men det var alt for denne gang, små børn. Kan I nu have det rigtig godt, og farvel. Og vi ses. Hej. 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 Vi ses.